Den lille rødhætte. Der var engang en sød lille pige, som blev kaldt Rødhætte, fordi hendes bedstemor havde syet en lille rød fløjlshue, som hun altid gik med. Rødhættes bedstemor var en gammel og svag, så derfor gik Rødhætte tit den lange tur gennem skoven til bedstemors hus for at aflevere mad og vand til hende. Rødhætte kendte den sti, hun skulle følge for at komme hen til bedstemoren, og hun vidste, at hun ikke måtte forlade stien. Men i dag mødte Rødhætte ulven ude i skoven. "Goddag, Rødhætte. Hvor skal du hen så tidligt?" spurgte ulven, hvortil Rødhætte svarede, at hun var på vej ud til hendes bedstemor med mad og vand. Ulven blev straks nysgerrig og spurgte, "Hvor bor din bedstemor, lille Rødhætte?" "Åh, det er en længere tur. Følg stien med de underlige sten. Så skal man over den todelte flod, under de væltede træer, inden man klatrer over den stejle bakke. Når man har gjort alt det, så kan man se, at hendes hus ved siden af de store egetræer," fortalte Rødhætte. Ulven tænkte, "Der skal jeg hen før Rødhætte," så derfor sagde ulven, "Skulle du ikke have nogle blomster med til din bedstemor? Det vil hun blive glad for." Mens han pegede på blomsterne, der lå i lysningen, Rødhætte svarede, "Jo, det var da en god idé." Hvorefter hun begyndte at plukke så mange blomster, hun kunne bære. Imens løb ulven afsted mod bedstemors hus. Efter Rødhætte havde plukket en stor buket blomster, begyndte hun igen at gå mod bedstemors hus. Da hun kom til stien med de underlige sten, der altid var svær at gå på, så måtte hun tage både store og små skridt og ramme alle stene helt rigtigt, inden hun gik videre. Derefter kom hun til den todelte flod. Her mødte hun ulven, som ikke kunne komme over. "Åh, Rødhætte, godt du kom. Jeg kan simpelthen ikke komme over floden. Kan du ikke hjælpe mig?" spurgte ulven. Rødhætte, som havde krydset floden mange gange, vidste lige, hvordan man skulle gøre, så derfor hjalp hun ulven. "Først skal man kaste tre store sten for at komme hen over åen," sagde hun, og fandt tre sten i græsset, hun kunne kaste. Stenene sank ikke til bunds, så nu havde hun en bro over den første del. Da ulven så det, løb han hurtigt over, for så ville han nå først hen til bedstemors hus. Rødhætte hoppede selv stille og roligt hen over åen. Det var lettere at komme over den anden del, for der lå et træ, man skulle gå på line. Efter Rødhætte havde krydset floden, kom hun til de væltede træer. Her skulle hun kravle under alle træerne for at komme igennem. Men hun skulle gøre det forsigtigt, så hun ikke ødelagde maden eller blomsterne. Til sidst manglede Rødhætte blot at gå op ad den stejle bakke for at komme til bedstemors hus. Da hun kom på den anden side, kunne hun se bedstemors hus. I mellemtiden havde ulven narret bedstemor til at lukke op og ved at lade som om han var Rødhætte. Da ulven kom ind, gemte han bedstemor i et skab og satte en stor kommode for. Ulven lagde sig i bedstemors seng og faldt i søvn. Da Rødhætte kom, så hun døren var åben. Hun listede langsomt hen og kiggede ind. Til hendes forskrækkelse så hun, at ulven sov i bedstemors seng, men hun kunne ikke finde bedstemor. "Åh nej," tænkte Rødhætte bare, "ikke ulven har spist hende." Lige inden hun blev rigtig bange, så hun, at kommoden ikke stod, hvor den plejede, men foran skabet. Rødhætte listede langsomt hen til kommoden og viskede, "Bedstemor, bedstemor, er du derinde?" Bedstemoren viskede stille, at hun var blevet låst inde. Rødhætte var en klog pige og gav sig straks til at æse og mase meget stille for at få flyttet kommoden. Det var meget hårdt, for den var tung, og hun måtte ikke larme, fordi så vækkede hun ulven. Det tog hende 5 store skub, så havde hun fjernet skabet og lukket bedstemor ud af skabet. Men døren larmede, da den blev åbnet og ulven vågnede. Ulven for op og greb fat i den lille Rødhætte og bedstemor. Han prøvede at skubbe dem ind i skabet igen. Men Rødhætte og bedstemor var sammen meget stærkere end ulven, og de asede og masede, og til sidst havde de skubbet ulven ud af huset. Da ulven var ude af huset, var han så træt, at han valgte at løbe væk. Hver gang Rødhætte gik en tur i skoven, gemte han sig.